det store flotte slot, fik den lille Anna det så godt. Hun fik lov at låne en maskine, og så skrev hun hjem til sig og sine: kære søde mor, og tak for brevet. Undskyld, at jeg ikke før har skrevet, men jeg har så meget, jeg skal lære, og jeg håber, at jeg gør jer ære. Og slottet, det har 20 kakkelovne, så jeg kommer sandelig ikke sovende til den daler, som jeg får om ugen. Jeg skal være taknemmelig, siger fruen, for gode pladser hænger ikke på træerne, så man må ustandsligt være på knæerne. Der skal bones gulv og skures trapper, kravles efter herrens krave knapper. Og når man ligger sådan, er man sårbar, og hvis man så unge smukke lår har, er det måske også lidt tilgiveligt, hvis er sønnen tærer sig lovligt livligt. Og Ronald sagde i går til mig, at jeg kan godt gå hen og blive en ny Elsa. Under tøjet allerinderst inde ligner jeg grangivelig en grevinde. Så når jeg har lagt mig til at sove, sætter han sig ned på min alkove, siger mig, hvad man må og hvad man ikke må, når man skal stå og gå og ligge. Og jeg har lært at dække op til taffel, kende forskel på en kniv og gaffel, ved at kniven ikke må stikkes i munden, men jeg kender endnu ikke grunden. Men kære mor, nu må jeg altså slutte, fruen kommer nu, så jeg må smutte. Kys og knus til både dig og fatter, kærligheden Anna, jeres datter. Anna voksede op, og hun blev mandbar. Ronald så det straks, og så var han klar. Det slog pludselig ned i ham som lynet. Jeg er faktisk blevet lun på tynet. Anna, hun blev buden med til bal, hvor hun var det kyske mindretal. Ronald fik en kurv af kyske Anna, vild forbløffelse det lyste Hanna, mens et kvindekor sang hos Hianna.